Hej med jer. Altså, den her black collar kjole, jeg er i her, den er intet mindre end perfekt. Den er simpelthen så flot. Det første er så fin i stoffet, noget rigtig lækker kvalitet. Simpelthen så flot med det her sådan lidt shiny leo-mønster. Så er der knapper ned til, ja, lige under brystet, så man kan også amme i den. Der er en fin sådan lille krave heroppe. Der er elastik her i ærmerne og nogle dejlige lange ærmer. Så er der lommer i. Der er en lille slis i. Den har en helt fantastisk længde. Går ned, lige ned under knæet fortil, og så drypper den lidt her bag til. Og så har den ligesom det her, hvor den lige har en lille indsyning her, så den bliver heller ikke alt for voldsom og stor. Altså, den er fuldstændig perfekt. Alt ved den er perfekt. Den er også i den rosa farvet her. Jamen, hvor heldige kan vi lige være.